Når vi er på US Car Camp. Det er meget tæt på. Det var også lidt det, jeg gik efter. Jeg mangler bare stoltråden, så de kan stå ud til hver sin side. Men jeg så, der var en, der solgte nogle skægprodukter hjemme, så må ikke lige have et eller andet faldt op. Ja, nu er det bedst. Ja. Men ved hvad, det er så flot det her. Ja, ikke? Altså bliver det meget bedre. Rock me, mama, like a wind and a rain. Rock me, mama, like a sound down train. Hey.
around here.